Nu skal du fortælle. Bingohesten, det er faktisk noget, en bingohest, den kommer faktisk kun, når det er sommer, men den kommer ikke, når det er blevet vinter. Kun hvis vinteren er forbi. Og i denne dag, så kommer bingoerne i dag. Og vi skal lægge mad til dem, så de ikke kommer. Fordi de kan lide fuglemad. De kommer og spiser fuglemad. Men de kan stedet for bare lige noget andet. Græs. Fordi de kan ikke finde så meget græs i land på den anden ø. Så de kommer kun om dagen. En om dagen. Og du ønsker dig en bingohest eller hvad? Jeg ønsker mig en bingohest. Jeg ønsker mig faktisk noget, som jeg kan filme. Nå, men prøv lige at høre den der bingohest. Hvordan ser den ud? Den er hvid. Og så har den en brun snude her. Og så har den brune øjne. Og så... Men så, de små heste, de skal op på fars ryg. Fordi den har ikke nogen takker. Og det har moren kun, fordi den skal beskytte nogen på sit hoved. For faren, han har takker. Han har takker, fordi far er bingohest. For mor, de kan godt tabe dem, så vokser der ikke nogen. Så det er kun far, der får. Det er kun faren, der har... Sagde du ikke det, at det var moren, der havde takker? Morhesten, som der er en bingohest. Den taber altid dem, så det er kun far, der får dem. Okay. De vokser. Men hvor bor den der bingohest? Hvor finder jeg den? Hvor skal jeg sige til julemanden, han skal lede? Han skal lede det på den ø, der man skal sejle igennem i Heksedalens skov. Heksedalens skov? Ja, den er mega uhyggelig. Så skal man hurtigt gå ud og kigge på vejret. Så skal man kun blive inde på sit hotel der. Og ved du hvad? En færge, det er sådan en kæmpe en. Den har et tiger legetøj. Hvad skal du bruge til bingohesten? Altså, hvad skal du bruge den til? En bingohest, det bruger man til, hvis man ikke kan komme over en kløft, så bruger man bare en bingohest. Den kan flyve. Kan den flyve? Har den vinger også? Ja, men hvis man ikke vinder for hesteløbet, så skal den også løbe. Så skal, hvis de små ikke tør at have det løbende hurtigt, så har den vinger også. Men hvis dem, der vinder, så skal man have en hest med i spillet. Men så... Men det er fordi... Og så en gang til. Og det er den sidste historie. Og bingohestene, de er meget interessante. Hvad er de? Undskyld, interessante? Ja, fordi de hører efter. Så kommer de, når de skal spille spil, eller til hesteløb, eller flyveløb, eller kløfteløb, eller klatreløb. De kan også klatre. Klatreløb? Ja, de kan også klatre. Kan bingoheste klatre? Ja, ved du? Det kan jeg godt. De har sådan nogle magneter inde i sig. De har nogle magnetsko. Sejt. Mega sejt. Men det her farhesten og bingohest, de har kun det. Men morhesten, de skal blive nede i stallen, fordi der er kun til 1, 2, 3 pladser. En til den lille en, en til en lille en, en til en stor en, og så en er stor. Okay. Men hvad skal jeg sige til julemanden? Hvor finder han bingohesten? Fik vi det på plads? Hvordan finder man den? Skal man sejle over, eller bruge den på en ø, eller hvad var det, du sagde? Den bruger på en ø, der er meget langt væk. Den er om på den anden side af øen. Altså øen er om på den anden side af øen? Den er om på den anden side af byen. Nå, af byen? Ja. Hvor langt er det dertil? Det tager mega lang tid.
man skal faktisk køre 1, 2, 3, 4, 5 og 6 meter skal man køre. Okay. Jamen, ved du hvad? Det var det hele. Okay. Det var, jeg skal prøve at forklare det til julemanden. Det er ikke sikkert, det er så let, men jeg skal nok prøve. Okay. Ja.